Men jeg stod bare tosset sådan, ja. Hen til den store sten. Det gør man jo. Ja, det smager også bedre end hornvæs. Ja, det gør det. Det er meget mere. Og om ikke andet, så kan jeg da gemme den et par dage. Altså, ja. Så er det der fødselsdagsmad. Ja. Kan man sige. Ja. Det er også mål, da. Ja, jeg har ellers en sommerskab. Jeg har ikke også en. Nå, det har du ellers også. Ja. Det er den er ligger. Ja, den holder i hvert fald. Ja, der er ikke noget med det. Det er ikke derfor, vi med det. Den er 45. Ja, 45. Ja, skulle lige have 45 og til halen. Du kunne også have sat den ud igen og så sagt det. Men det er jo hornfæk, det skal jeg. Ja, Det gør jeg satme ikke. Nej, det er en gevinst, det der. Ja, det vil jeg sige, ja. Ja, det er det. Det er hver gang, du hiver sådan en. Ja, det er det sgu da. Og et eller andet sted, så kan man også være lidt ud. Og få snup på nælen imellem alle de der strikpinde. Det må jeg jo skal åbenbart være. Ja, det må du være, Michael.